filmer jeg, når jeg drejer her. Det er SRAMs Black Box. Ser vi, hvordan den kører. Ikke imponerende af at være en crankbox til 12-1300. Her er det så det kinesiske crankbox turner hedder det. Det er også med keramiske lejer. Lad os se, hvordan det kører. Så må man jo sige, det kører bare derudad.